Jeg vil godt komme med nogle lille, hvorfor er Customer Insight mere vigtigt end nogensinde. De her disruptive teknologier, som kunderne optager hurtigere, end vi kan nå at være med. Lige nogle eksempler på det. Så nogle cases, og så nogle metoder til, hvordan vi vil opnå indsigt, eller hvad vi gerne vil give videre til jer. Det vil altså sige det, som vi kommer til at arbejde med på uddannelsen. Lidt om mig. Jeg er driver, og driver betyder, at det er den, der står for det faglige indhold. Så kommer der en facilitator, som også er en meget, meget dygtig fyr, der hedder Ole Gregersen, som har arbejdet rigtig meget med konverteringsoptimering. Og så hiver vi en helt lang række forskellige specialister fra industrien, som har arbejdet med at få kundeindsigt ind på kurset. Jeg har selv arbejdet med digital marketing, eller marketing i den digitale tidsalder. Hvor er hun henne? Der. Og så har jeg arbejdet rigtig meget med den her Customer Insight undersøgelser. Og jeg arbejder stadigvæk i industrien for Snitker Group, samtidig med at jeg underviser her. Men man har jo selvfølgelig altid skulle give værdi til sin kunde, det er jo helt klart. Man har altid skulle give en god service, men med de her, og det er sådan lidt underligt ord, med de her disruptive teknologier, som der hele tiden opstår, så har kunderne jo virkelig et talerum, hvis det er, at man ikke gør det godt nok. Og der er sådan forskellige legender om Jeff Bezos, hvad han har egentlig gjort, men helt grundlæggende gennem Amazons kan man sige, tilblivelse, så har han hele tiden holdt på, at kunderne de skal faktisk have lov til at give udtryk for, om de er glade eller om de ikke er glade. På et tidspunkt var der en forlægger, som skrev til ham og sagde, er du fuldstændig vild? Du giver folk lov til at give dårlige anmeldelser af en butik på din egen hjemmeside. Ved du overhovedet, hvad din forretning handler om? Og han skrev så tilbage, ja, det ved jeg faktisk godt. Min forretning handler om at give det bedste produkt til kunderne, så skal vi nok blive store. Og det gjorde han så. Han blev så stor. Så sådan som vi ser det, jeg synes, det går meget godt i tråd med Jettes oplæg, det er, at vi har sådan ligesom 3 modenhedsniveauer af virksomheder. Vi har nogle virksomheder, som ikke rigtig har nogen data. De har fået lavet lidt test, og de har da også en Google Analytics-konto og sådan noget, men de kigger ikke rigtig ind i det, og de bruger det ikke sådan særlig meget. Dem er det heldigvis ikke så mange af. Men så har vi så virksomheden, som har kendskab til data og egentlig ønsker at udnytte det mere. Når vi får tid, så skal vi også have gjort noget ved vores Google Analytics. Når vi får tid, så skal vi også have sat lidt mere styr på vores brugertest, og når vi får tid osv. osv. Men det er stadigvæk lidt sporadisk. Og så har vi de virksomheder, som har data, og som har en plan for bedre udnyttelse. Og det er her, vi gerne vil hen. Det er her, vi gerne vil prøve at lave en uddannelse, som kan tage jeres medarbejdere eller jer hen til et sted, hvor vi har styr på, okay, hvad er det for nogle touchpoints, vi har med vores kunder, og hvordan kan vi undersøge dem, og hvordan kan vi gøre det på en måde, sådan så vi har nogle data, som vi hele tiden kan benchmarke os selv imod. Fordi vi har lavet undersøgelsen før, og så kommer vi hen, så laver vi undersøgelsen igen. De touchpoints, som vi kommer til at arbejde med, som man kan sige, kunden har mod os, det er jo ligesom 3 kategorier. Altså fysiske touchpoints, som kan være for eksempel ude i varerne, ude i butikkerne. Det kan være et digitalt touchpoint, og der har vi selvfølgelig vores hjemmeside og vores apps og hvad det nu måtte være. Og så kan det være de menneskelige touchpoints. Og jeg tror, at sådan noget som de menneskelige touchpoints i den her verden, hvor det digitale merger rigtig meget sammen med det fysiske, er virkelig vigtigt at få styr på. Hvis I tænker på Matas kundeklub, som er blevet en rigtig stor succes. Jeg ved ikke, om I har været ude i Matas for at købe noget, og så bliver jeg spurgt af den søde ekspedient, hej, er du medlem af Matas kundeklub? Nej, det er jeg ikke. Jamen, hvad er fordelen? Så er hun fuldstændig uddannet til at fortælle, hvad fordelene er, og hvordan kan det så lade sig gøre. Så det er jo det touchpoint, man har i forhold til at få det her CRM-system til at fungere. Det er sådan, og det her det er endda tilbage fra 2012, så det har nok ændret sig endda til det endnu mere. Men at bruger- og ekspertanmeldelser, det er virkelig det, som kunder bruger, når de skal søge viden før et køb. Men kun 12% af danske marketingansvarlige har inddraget anbefalinger fra tredjepart i deres marketingstrategi. Nu ved jeg ikke, hvor mange marketingansvarlige der er, men dem, som laver marketing på en eller anden måde, inddrager i tredjeparts anbefalinger i jeres marketingstrategi. Dem, der gør, vil de ikke række hånden op? Der er 1, 2, 3, 4. Okay. Ikke så mange.
Og det viser meget godt, at man stadigvæk er i gang med at finde ud af, hvordan kan det overhovedet lade sig gøre. Ja. Jamen det kunne for eksempel, altså en tredje part kunne være, nu har jeg den her app med, det er en app, der hedder Vivino. Det er en tredje part, som ikke decideret har noget med vinhandleren at gøre, den har heller ikke noget med kan man sige, udsalgsledet at gøre. Det er en tredje part, som går ind og giver brugerne mulighed for at komme med nogle udtalelser om det her produkt. Nu er det her bare et produkt, som har noget med vin at gøre, men det er også et eksempel på en teknologi, hvor man så kan gå ind og sige, på Vivino har vi fået så og så mange anbefalinger, eller for eksempel på Trustpilot har vi gode anbefalinger, eller på anden vis altså tager nogen, som man siger kan stå uden for firmaet, og så bruger dem og siger, at de siger noget godt om os, eller de går ind og læser på dem, ikke? Så det er egentlig det handler om. Jo, det var mere til hensyn til før. Ja. Anbefalinger fra tredjepart. Altså tredjepart, det kunne så være den her Trustpilot, eller det kunne være nogen, der skrev godt om en på Vivino, eller det kunne være, hvad det nu måtte være. Altså tredjepart. Ja? Ja, men det er bare den der med, at der er mange webshops, der sender ud, og har lyst til at anbefale os. Ja. Eller skrive ind. Ja, så man kan gøre et stykke arbejde for faktisk at få nogle anbefalinger. Den her Vivino-app, jeg ved ikke, om I kender den. Hvis ikke I kender den, så skal I tage og downloade den. Den er vildt fed. Jeg bruger den selv rigtig meget, og når jeg står nede i Irma, så står jeg ofte og kigger på de der flasker, og så står der selvfølgelig Irma, super lækker vin til en rimelig pris, og bla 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 alt muligt. Og jeg ved ikke helt, om den passer til det, som jeg gerne vil. Men jeg kan faktisk gøre det, at jeg kan gøre brug af 5 millioner andre mennesker, som er koblet op til den her app, som skriver anmeldelser ind til appen. Og det beror jo i noget customer insight, altså når man har været ude og finde ud af, jamen altså folk de har ofte problemer med, når de står dernede, hvad er det for noget vin? De kan godt lide vin, men de ved ikke helt præcis, hvordan og hvorledes, hvad det er for noget vin, de skal vælge. Og det man kan gøre, kan man sige, det er jo sådan et godt eksempel på, hvordan marketingsverdenen ændrer sig, for vi kan ikke bare styre kommunikationen sådan en til en, men vi kan gå ind og blive meningsdannere i det. Vi kan jo faktisk gøre det, hvis vi vinhandler, så kan vi gå ind og oprette os herinde, og vi kan begynde at skrive om vin, og vi kan begynde at anbefale vin, osv. Så på den måde kan vi gå ind og blande os i dialogen, og det er egentlig meget det, der sker i forhold til den her ændring af det marketingsmæssige. Så vi skal kende kunderne, vi skal vide, hvad kunderne siger inde på de her forskellige tredjepartsmedier. Jeg tænker, at I alle sammen kender til den her case, hvor Telenor kom ud i en shitstorm, som man kalder det for. Og det var jo meget interessant. Der var en fyr, der hedder Anders Brinkmann, som var kunde hos Telenor, og han var rigtig, rigtig træt af, at han blev ved med at få rykkere, og han kunne ikke få lov til at betale sine regninger. Så han fik rykker, kunne ikke få lov til at betale sine regninger. Så fik han rykker, så kunne han ikke få lov til at betale sine regninger. Og sådan blev det ligesom ved, indtil han en fredag eftermiddag var rigtig træt og skrev på Facebook, at nu synes jeg godt nok, det er for meget. Han skrev meget sobert og fint. Min anbefaling får I aldrig, og nu har jeg så sendt min opsigelse. Og Telenor, de havde sådan en politik om, at Facebook, det svarer vi på mandag til fredag fra 8 til 16. Så der skete det, at den her Facebook shitstorm, kan man sige, den kogte hele weekenden over, og han endte med at få 30.000 likes på den her, og der var 8.000, der skrev kommentarer. Og det, der, som jeg synes er interessant, det er, at Telenor er et kæmpestort firma, og de har rigtig meget kontakt med kunderne. De har et stort callcenter, og de har en marketingsafdeling, som også sender nogle ting ud. Det vil undre mig meget, om de ikke nede i kundeservice skulle sidde og undre sig over, hvorfor er der så mange, som ringer ind og ikke kan betale deres regninger. Vi må da gøre et eller andet. Der må der være noget. Der må komme noget customer insight videre i systemet, men det gjorde der ikke. Marketingsafdelingen kunne måske undre sig over, det var da utroligt, vi kører nogle kampagner, og vi værver rigtig mange nye folk, men der er godt nok også mange, der falder fra. Hvorfor er der så mange, der falder fra? Der må være et eller andet galt. Men det virker som om, kan vi også se på det her citat fra ham, kommunikationsrådgiveren, at det er overraskende for os, at så mange valgte at gå ind i den her sag. Men det er jo ikke overraskende, når der slet ikke er nogen connection til kunderne, og kunder, der sidder derude og føler sig fuldstændig ladt alene. Jeg synes, det er en meget interessant sag.
De har efterfølgende jo bøvlet en hel masse med at få rettet op, kan man sige, på deres image. Og jeg ved ikke rigtig, om de har rettet op på det endnu, men de har virkelig gjort meget. En anden sjov case, hvor man også har brugt Customer Insight, og man også gør det er nede i Amsterdam. Og faktisk her til sommer skal jeg ned og bo på den her husbåd. Lige præcis den her husbåd. Jeg har klippet den ud af Airbnb og brugt den til det her slide. Det er meget sjovt, så det glæder mig rigtig meget til sammen med min familie. Og så har jeg købt sådan et citycard til Amsterdam. Og så kan man købe sådan et citycard til Amsterdam, og når man køber det, så registrerer man sig med sit navn og hvilket land man kommer fra, hvor lang tid man gerne vil bruge det her kort, og hvor gammel man er. Og, altså man kan også sætte sine børn på kortet osv. Så første gang jeg bruger det her kort, så går det så i gang, og så løber det så de 72 timer, hvis det er det, jeg har valgt. Og det, som Amsterdam de gør med de her data, det er, at så går de ind og siger, okay, der har godt nok været meget pres på det museum, og der er pres fra børnefamilier, og vi kan gøre sådan og sådan. Og så kan de tilpasse deres tilbud, og de kan sende mails ud til os og sige, hvis I tager en time tidligere afsted, så kan I få det minus 10%, og I skal bare vise kortet, eller hvad det nu måtte være. De kan tilpasse deres tilbud. Og det er faktisk gjort sådan, at i den periode, lige efter finanskrisen 2009-2010, hvor alle andre storbyer havde problemer med at hive folk til, jamen der havde de en stigning i overnatninger på 14%. Så det er rigtig interessant. Og hvis man går ind og kigger på de forskellige reviews, det er her, jeg har taget den fra, der er 5 stjerner, den har fået. Der er 186 reviews på sådan en travel site, og folk de skriver virkelig, ej, hvor er det fedt, og det var bare så super vejr, og så videre, så videre, så videre dernede. Så det er sådan en måde at bruge big data på, og kundeindsigt på en smart måde. Det sidste eksempel, jeg har taget med her i dag, det er fra noget, der hedder Pointer Jeans, som ligger i USA. Men jeg synes, det er rigtig interessant i forhold til at bruge kundeindsigt til at udvikle sin forretning. Og det, de havde gjort, det var at gå ud og spurgt nogle mænd. De sælger mest herrejeans. Man kan jo selvfølgelig godt købe nogle herrejeans, selvom man er kvinde. Men så har de spurgt mænd, hvad er det? Hvordan ser I på købsoplevelsen? Og så havde mændene sagt, de synes nu ikke, det var så sjovt. De synes, det var sådan lidt besværligt. De synes, at når man kommer ind i sådan en jeansbutik, så står man over for måske et stort bord eller en hylde, hvor der ligger en lang en bunke af nogle jeans, og man går hen og prøver at sige, er det nu den størrelse? Er jeg nu 31, 32, eller jeg har også trænet lidt, så det kunne være, at jeg kun var jeg tager sgu en 31. Optimistisk som man er, så går man ind i prøverummet, og så viser det sig, at man selvfølgelig skal have en 32. Så skal man have de andre bukser på igen, ud og levere de andre osv. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan I prøver jeans på, men i hvert fald summa summarum, så var det noget af det, som mændene de sagde, at det var problematisk. Så i stedet for, så har Pointer Jeans udviklet et system, hvor man fandt ud af, at mænd de kunne godt lide teknologi, og de ville gerne betjenes hurtigt, og så når de så ligesom havde fundet nogle bukser, det her det er Carhartt, jeg kan rigtig godt lide dem, det er bare dem, jeg gerne vil have, og så måske en gang imellem skal jeg have nogle nye. Så lad os prøve at putte det ind i et system. Og man går altså ind i den her butik, og så går man ind, så hænger jeansene på en lang snor, og der kan man gå rundt og se, hvad det er for nogen, man gerne vil have. Så downloader man en app, og så er der en QR-kode bagpå, så bipser man lige de par jeans, og de par jeans, og så går man ellers rundt og kigger, er der ellers noget? Nej. Så går man ind i prøverummet. Når man er inde i prøverummet, så siger man, nu vil jeg godt have de her jeans. Så vælter de ellers ud af en skakt dernede, og så kan man prøve dem på. Ja, det er ret fantastisk. Så kan man sige, det var satans, jeg havde alligevel trænet mave så lang tid, jeg troede altså, det var 31, det var det så ikke. Så trykker man lige, så kommer der et sæt 32 ud. Så tager man dem, som man ikke skal bruge, dem smider man så ind i en skakt, og i det man smider dem ind i skakten, så bliver det registreret, at dem skal man ikke have alligevel, og så tager man dem i hånden, som man så skal bruge, og så går man op til kassen. Op ved kassen, der kan man så se, okay, du har valgt de jeans, og de passer godt, og du skal af med det her beløb, og det kan man også betale via appen. Og sagen er, så har den Pointer Jeans jo ens data. Så næste gang jeg skal købe, så kan jeg bare gå på nettet på den her, så kan jeg vælge, jeg vil godt have 3 af de der jeans, får jeg dem sendt hjem, og jeg ved bare, altså medmindre jeg har trænet meget, at de passer. Hvis man går ind og kigger også på det her så Yelp,
så er der virkelig, virkelig mange gode reviews på det her. Og det er rigtig interessant at kigge på. Det er selvfølgelig sådan lidt en teknisk nørdet løsning, men det er en måde, hvor vi kan bruge Customer Insight til at ændre på vores forretningsmodel, for det skal vi. Vi skal ændre hele tiden på vores forretningsmodel. Vi kan ikke bare blive ved med at pushe det samme budskab ud om den samme værdi, vi havde, fordi der hele tiden sker de her disruptive skridt, særligt i vores digitale tidsalder. Og den oplevelse, skal lige passe på tiden også, men den oplevelse, som vi ser her, kalder vi jo omnichannel commerce, altså en omnichannel, altså en kanal, så det er ikke, hvad der foregår på webben, og hvad der foregår ude i en fysisk butik, og hvad der foregår i appen, og hvad der ellers foregår. Det er en samlet fortælling, og de hænger sammen på en måde, så når kunden har hørt noget i en kanal, så kan han også forvente at få det ned i den fysiske butik. Og det vi ser i højere og højere grad hos nogle af de virksomheder, som virkelig er langt fremme, det er, at de arbejder hen mod den her commerce relevancy, altså hvor man fuldstændig tilbyder kunden det, som de har brug for på det rigtige tidspunkt, og så køber de også. Bang. Ikke? Så det er det, vi skal hen imod. Det er selvfølgelig også det er big data, men det er også at kende kunderne. Og det, vi kommer til at arbejde med på uddannelsen, det er at, kan man sige, lave sådan et omnichannel blueprint her. Og der er de forskellige faser af købsprocessen sat op, og så er der de forskellige kanaler, som man kan forvente. Og det er selvfølgelig sådan, for forskellige virksomheder, vil der være nogle forskellige kanaler, og der er nogle forskellige prioriteringer. Så her er der nogen, hvor det er så udfyldt, at der er en høj prioritering af the print-kataloget, når man er i gang med at explore. Det kunne for eksempel være hos Novasol, som stadigvæk har deres printede katalog, selvom de har en super fed hjemmeside og sådan noget. Fordi der er rigtig mange i deres ældre målgruppe, som stadigvæk godt kan lide at sidde og slå op i kataloget. Det sælger de faktisk en del. Men de går så, når de har fundet huset på kataloget, jamen så går de først på hjemmesiden og bestiller det derfra. Så det er noget med at finde ud af, hvad det er for en customer journey, og hvad er det for noget, vi skal prioritere. Og det vi skal gøre, det er, at vi skal have en plan for, hvornår vi går ind og laver de her undersøgelser. Sådan så vi kan vende tilbage og sige, bruger vi stadigvæk det der printede katalog? Er vi ved at være ude af den målgruppe? Kan vi nedlægge den, eller skal vi blive ved med den? Eller hvordan er det, vi skal køre med det her? Vi kommer til at kigge på både kvalitative og kvantitative metoder. Og så kommer vi til at lave, altså arbejde sådan generelt med en form for triangulering, sådan så vi bruger flere metoder til at forstå, er det her nu også rigtigt? Og det gør vi, fordi for eksempel, en del af det bliver Google Analytics, vi kommer til at kigge på, hvor vi jo selvfølgelig kan gå ind og se på, hvilke medier kommer de fra, hvilke referrers kommer de fra, og hvad er det for nogle mål, som de ligesom gør på vores hjemmeside. Så vi lærer noget om at sætte mål op og sige, okay, folk de kommer fra vores e-mail-kampagne, og de ser på det her kursus, og de tilmelder sig, eller hvad det nu måtte være, vi gerne vil. Men noget af det, vi ikke kan se, det er jo, hvorfor. Altså, hvorfor gør de ikke det? Hvorfor har vi så mange, som bouncer osv.? Vi kan dog se mere og mere om vores målgruppe på vores digitale medier i Google Analytics. Faktisk er det sådan, at de sampler nogle data fra Google+, og det her det er for en hjemmeside, der sælger musikinstrumenter, og der kan vi se, at der er godt nok rigtig mange i seniorgruppen her. Og vi kan se nogle forskellige andre ting om vores målgruppe derinde. Vi kan også se den her customer journey hen ad vejen, og vi har nogle metrikker, som vi kan gå ind og måle på. Og netop hvis vi gør det kontinuerligt, så kan vi se, okay, vi har gjort rigtig meget for at tiltrække, men ser de også de videoer, eller hvad det nu er, der er på vores side, konverterer de, køber de noget? Og vi kan der gå helt herud til, som det er jo det, som det handler om. Kan vi få folk til at blive advokater? Kan vi få folk til at skrive, ligesom de gør om Hunter Jeans? Ej, hvor er det fedt det her. Det er virkelig, gå derhen og så videre. Og så bruge det i vores markedsføring, så vi får folk tilbage. Det vi ikke kan, det er, at vi kan jo ikke se, hvorfor. Det kan man ikke se inde i Google Analytics. Så der skal vi ud og have fat i nogle andre ting. En ting, man kunne tage fat i, som er forholdsvis billigere at tage fat i, det er de her umodererede brugertest. Der får man 5 brugertest for 5.000 kroner. Og det foregår ved at, ja, det er en større teknisk ting, men det er meget let at gøre. Det er noget, vi kommer til at kigge på. Vi kunne også, og vi kommer også til at kigge på den mere sådan full-blown usability-test, hvor vi jo har det her
Usability Lab, og en af fordelen ved det her er, hvis man kan få udviklerne til at sidde med hernede, det her det er så observationsrummet, måske kan man få en marketingansvarlig til at sidde her, og hvis man er rigtig heldig, kan man få chefen til at sidde med her. Og herinde sidder brugeren og river sig i håret, og kan simpelthen ikke få lov til at betale den regning hos Telenor. Og det sidder chefen så og vender sig om, kigger på udviklingen. Hvad er det, der er galt her? Og sådan noget? Og bum, lige pludselig kommer der fokus på, at der er altså nogle ting, der skal ændres her. Så det kan godt være, at det er sådan lidt kunstigt setup med laboratoriet, men det gør altså, at man kan flytte nogle andre ting. Det kommer vi også til at kigge på. Så kommer vi til at kigge på eye-tracking, og eye-tracking er interessant, fordi man kan faktisk kombinere i den samme test, kombinere kvalitativ og kvantitativ metode. Og det kan man, fordi man kan sætte nogle områder op på sin skærm, så man siger, her, det er meget vigtigt, de læser den her tekst, eller herover, det er meget vigtigt, her er call to action, den skal de se med det samme. Det er derfor, vi har lavet den stor og orange, og med noget virkelig sådan nogle pile, der peger ind til den. Men I kender alle sammen det begreb, der hedder banner blindness, hvor man faktisk i virkeligheden er blevet ret god til at scanne udenom noget, som hiver så hårdt i en. Og der kan vi gå ind og sige, jamen, hvor lang tid tager det, før de kigger på det her area of interest? Hvor mange gange kigger de på det? Hvordan læser de teksten? Og så kan vi efterfølgende afspille det, og så kan vi tale med den bruger, der sidder der og siger, det tog godt nok, du så slet ikke den her over. Var det ikke noget, du lagde mærke til? Nej, jeg synes, og så videre, så videre. Så vi får også the why indover. Det er meget interessant. Så kommer vi til at arbejde med contextuelle interviews, fordi kontekst er jo super vigtig. Altså, hvad foregår der ude i butikken? Står folk ude i butikken med deres telefon og slår nogle ting op, og kan de så se de ting, de har brug for osv.? Så vi har brug for også at forstå de her touchpoints i kontekst. Så kommer vi til at arbejde med præsentation af resultater og involvering af stakeholders. Og jeg har taget nogle siloer med, og jeg synes, det er rigtig interessant også i forhold til det, Jette hun siger, at, og Michael også siger, at det er de her siloer, som vi ikke skal have. Det er de siloer, der åbenbart har fandtes i Telenor, hvor at den information simpelthen ikke har kunne vandre fra dem, der sidder og tager imod telefoner, til dem, der sidder og laver det praktiske arbejde med at få de her ting til at blive registreret. Så det kommer vi til at arbejde med, og det er sådan lidt mere strategisk, men jeg kan afsløre, at jeg arbejder for noget, der hedder brugercentrisk netværk, og der arbejder vi i store virksomheder med, hvordan man mere strategisk kan få den her brugerinddragelse ind. Fordi det er typisk sådan noget, som man har en tendens til at glemme, og hvis man gør det på den rigtige måde, jamen så får man meget mere værdi ud af det. Det blomstrer stille og roligt, og det er ret fedt. Så det, man får med hjem, det er nogle værktøjer til at forstå jeres kunders behov, og hvordan de oplever jeres brand. Altså i de her forskellige touchpoints. Så har vi rigtig mange eksempler og cases med inde, og så får I nogle kompetencer i, hvordan I simpelthen udfører de her test. Fordi det, der også er at sige til det, det er ikke, selvfølgelig kræver det noget øvelse, men det er ikke voldsomt svært at udføre alle de her forskellige test for at inddrage brugerne. Det handler om, det er at have det her framework, så man gør det på den rigtige måde, og så man er med i den strategiske beslutning, sådan så det ikke bare er en masse viden, man har i sin lille silo, som ikke kommer ud til de andre forskellige steder. Så det var det, jeg havde. Er der nogle spørgsmål til det? Gav det mening?